Nathimlen af Jeppe Aakjær. Du stolte himmelvælving, som disse stjerner rummer. Hvor kan jeg tro, du huser så ond og streng en dommer? I blege, blide stjerner, så talende, skønt stumme. Hvor kan fra eders himmel vel min ulykke komme? O fromme præstesjæle, hvor har I kunnet håbe at binde slige løgne på andre end en tåbe? Dog intet had til eder, fordi Gud bagtaler. Der fordres ej af småtorsk, hvad fordres kan af valer. Vor skaber brugte tiden til disse skønne stjerner, og derved han forsømte så redsomt eders hjerner.